Okay, hej så velkommen til Game Development Tycoon. Jeg er Christian, og det ved I alle sammen godt. Men i dag der spiller vi det her Game Development Tycoon, og jeg lavede en video på det her den anden dag. Nej, ikke her den anden dag, det er faktisk noget tid siden. Et par uger siden, to uger siden, en uge siden. Noget deromkring. Hvor jeg sådan tjekkede spillet ud og viste jer, hvad det var sådan noget. Og der var et par stykker af jer, der var sådan okay opbakning om, at jeg skulle lave en... nogle flere videoer med det, og jeg mangler lidt et spil, sådan at lave en lille serie med. Så det bliver det her. Jeg ved ikke rigtig, om jeg bare skal blive ved med at spille, indtil mit firma går konkurs, eller hvad jeg skal gøre, men nu må vi se. Som I kan høre, så er jeg noget forkølet, men det må jeg jo bare være det. Jeg må jo se, om jeg kan komme igennem det alligevel. Vi kan bare kalde... Nå, det er company name, det her, det kan vi jo kede. Sådan. Okay, jeg skal lige... Hvad for noget hår, så er det der, og så skal vi have en trøje. Ja, det er fint. congratulations, you've started your own game company. Ja, det er fint. Nå, lad os bare komme i gang. Hvis jeg kan snakke ordentligt. Develop new game. Ja, jeg kom til at sige ja til tutorial, men altså, det er jo så bare det. Nå, et spil. Okay, Space Racing Evolution og Zombies. Zombies, det er sådan noget, jeg gerne vil gemme lidt til. Jeg har noget federe grafik og racing, det samme. Og ja, lad os gå med Space. Det virker som noget, vi kan få noget ud af, måske. Så lad os lave et Adventure Space Game. Det lyder fint. Og lad os bare køre PC, fordi det er billigst at lave spil til den. 2D grafik. Vi kan også lave tekstbaseret. Lad os bare lave tekstbaseret som vores første, lige sådan for at lave et billigt spil og lige tjene nogle penge, så vi rigtig kan komme i gang. Ja, den er så sjovt, den sidder jeg bare og skipper, fordi jeg ved godt, hvordan man spiller det, men ja. Story Quest, det er Adventure, så den må vi hellere få helt op. Og gameplay, og så engine, den kan være sådan lidt længere nede. Gameplay skal måske også lidt nede. Sådan der. Det er fint, sådan cirka. Ja, gå nu væk. Det er fint tutorial. Jeg skulle virkelig have trykket nej til den, men det glemte jeg. Eller jeg glemte det ikke, men jeg klikker bare lidt for hurtigt, så nåede jeg ikke at se, hvad jeg klikker på. Artificial Intelligence, det er ikke så vigtigt. Level Design og Dialog er til gengæld ret vigtigt. Sådan der. Ja. Yeah. Nå, hvad jeg kan vide, vi skal kalde det spil, det kan jeg jo ikke begynde at tænke over nu, fordi det der med navnet, det er der altid til længst tid. You can also say... Ja. Tekstbaseret, så basic sound. Ja, vi kan lige så godt have lyd med. Det er jo... Det synes jeg godt, vi kan sætte også. Så lyden, der kan vi lige så godt tage lidt op. Grafikken, der kan være lige meget. Siden der ikke rigtig er noget... noget grafik som sådan. Det er jo bare tekst. Men mindre selvfølgelig, der er nogle få billeder. Men nu har jeg sat grafikken helt ned. Nu er det sent, der gør noget ved det. Lad mig lige rette de boks, der er. Sådan der. Og ja, lad os bare udgive dem med det samme. Gå væk, tutorial. New topic, new combo. Release game. Jeg tror faktisk, jeg glemte at give det en titel, fordi det skal man jo gøre, inden at man starter det. Ja, den hedder bare Game 1, og det er fint. Ja, ikke de bedste reviews, men vi kommer nok til at tjene nogle penge. Og det er jo lige det vigtigste for at komme i gang. Nu skal vi så til at lave et godt spil. lige se, om jeg kan researche noget spændende. Nej, custom engine, det kan jeg slet ikke. Nej, der er ikke nogen af dem, der er interesseret i lige nu alligevel. Ja. Okay, så nu begynder pengene at rulle ind. Okay, men lad os bare gå i gang med at lave et nyt spil. Zombies. Kunne vi køre et zombiespil? Et zombie action, sådan 2D-spil måske. Det kunne man måske ikke godt. Vi behøver ikke være for kreative med navnene. Zombie... Eller... Ja, jeg ved godt. Kreativ. 2D graphics. Graphics, ja, det kan man godt sige. Nej, cool. Det er fint nok. Okay, story quest lidt ned. Like, gameplay højt, engine også sådan lidt ned, sådan der. Oh, oops. Der bør ikke være så meget historie i det her, fordi det er et actionspil, så... Ja, dialogen, den kan vi godt tage ned. Level designet og artificial intelligence lige fedt op, som der. Det er ikke sådan en meget god balance mellem det.
lad os bare køre grafikken helt i top. Og world design en lille smule ned, lyd en lille smule ned. Sådan der. Og så venter vi lige til han har fået rettet. Der er godt, der er mange boks, der var 8. Nå laver man. Får vi også lige lidt flere designpoint. Lige se om han har mere. Vi kan lige vente til det der, det er gået af markedet måske. Hvis jeg kan lige nu at få lavet lidt bedre. Ja, sådan er det nu, det er markedet. Sådan er. Finish! Yay, en ny rekord. Og en helt masse XP. Så venter vi på reviewsne. Okay, og jeg sætter nogle lidt høje tal. Altså ikke nogen under 5, ikke nogen under 5, ikke det. Fuck! 6, kom og far, okay, ja. Nå, det er ikke det bedste spil, vi har lavet. Jeg har lavet, men det er bedre end det, som vi lavede før. Så det går nok. Lad os prøve at research noget. Nej, jeg sidder og prøver at lave et spil, det er ikke det, jeg skal research. What? Jeg skal se. Generate game reports. Nah, game history research. Nej. Okay. Research. Den der kan vi stadig ikke. Ny topic. Movies. Fashion. Movies. Vi kan også lave et sportsspil. Vi kan lave sådan et 100 meter løb. Kan vi kalde det. Zombie Killer was so successful that we now have 3 fans, 5 fans. Jeg er utroligt, selvom det ikke fik sådan vildt gode anmeldelser, men fedt, nu er vi der fans. Og det ser næsten lige så mange penge i dens anden uge, som i dens første uge, så det er meget godt. Og han researcher, det er godt. Ja, lad os bare gå i gang med at lave det nye spil. Det bliver så et sportsspil, og det bliver et simulation. Og så kalder vi det 100 meter løb. Jeg ved faktisk ikke om det er... Jo, det er det. Og så vil vi en platform, og det bliver bare PC'en igen. 2D grafik. Prøv at forestille jer at spille sådan et spil, hvor man løber. Og det er sådan et 2D gammel grafik. Fra sådan 80'erne. Story of Chris, det er et simulatorspil, så det skal der slet ikke være noget af. Jo, det måske være. Ja, det er dejligt. Sådan der. Gameplay, helt sikkert op med det, og sådan der. Det er normalt, det er fint. Ja, det er fint. Den ryger bare lige om lidt. Vi ved alle sammen, at PC det er the way to go, lige meget hvad. Og PC bliver det store i fremtiden. Dialogen, helt ned med den. Level designet og artificial intelligence behøver vi heller ikke vildt meget af. Sådan der. Det er jo bare et 100 meter løb spil, ikke? Okay, det synes jeg er sådan noget med. Grafikken og lyden helt op, world designet, det er ikke så vildt vigtigt, sådan der måske. Ved du hvad, lad os bare prøve at, nej, sådan der. Det er fint. Ja, okay, det ser meget godt ud. Zombie Killer er off the market. Vi skal lige rette alle boksene ud. Sådan der. According to rumors, the Japanese company Nintendo is planning to launch its very own gaming console. Nintendo is known for widely successful arcade games, Dinky King. Så ja, det er sådan Nintendo, der skal til at, dem der svarer til Nintendo, skal til at udgive deres første konsol. Det er meget cool. Det er fedt. Nå, nu lader han en bug mere, så retter han den. Okay, lad os bare færdiggøre det, inden han fucker mere op i spillet. Sådan der. 100 meter løb is ready. Og sådan der, vi leveler op i nogle ting. Level design, cool. Nå, så venter vi på, at reviewsene kommer ind fra det spil. Ja. Det ser lovende ud. Det er nogle højtal, vi kører med. Ja. Kom så, ikke nogen femmer. Ja, et 7-tal. Et 7-tal, nice. Ganske godt, og vi har 19 fans. Lige pludselig. Og det ser da meget godt ud. Ja, der fik vi 30 fans. I den første uge 10 fans. Fedt navn. Contract work. Så det er nogen, der vil have os til at arbejde for dem. Det kan vi godt. Det kunne faktisk være meget sjovt. Find contract work.
der er ikke tutorial, jeg ved, hvad det er. Så det her, det er det, jeg skal nå at lave, og jeg har 5 uger. Så det er sådan, hvis jeg tror, jeg kan nå det her mål, så skal jeg gøre det. Lad os prøve at finde en, som vi tror, vi kan nå. Ja, den her, den virker som noget. Så hvis vi ikke når at gøre det, så får vi minus 7k, og hvis vi klarer det, så får vi 15k. Så lad os prøve at sætte den kontrakt. Jeg tror godt, vi kan klare den. Okay. Så jeg tager lidt tiden derop, og han sidder bare og arbejder, så det er sådan set bare det kontraktarbejde der. Man skal ikke selv gøre noget, men det er sådan, det er en god måde at få nogle penge på, hvis man ikke lige har ressourcer til at lave et spil, fordi det koster jo penge at lave spil, så... Ja, yeah, så kommer den der snart ud, deres test. Som hedder SNES, da den kom ud, Super Nintendo eller noget, eller noget. Jeg mener, det var noget. Jeg var ikke født, da den udkom, men ja. Jason here. I just got word from my client that the contract completes successfully. Excellent work. Usually I have new contracts every 6 months. Check back sometime. Men ja, okay. Så han får nye kontrakter ind imellem ham der Jason der, som åbenbart er vores manager af en eller anden art. Hvilket er meget cool. Skal vi se, om vi kan nå at lave et nyt spil, inden at eller skal vi research noget, inden jeg slutter den her episode? Vi kan godt research lidt. Den der kan vi stadigvæk ikke lave. Airplane. Den er meget sjov. Lad os bare research den. Jeg går meget gerne noget snottet. Det er ikke så godt. Men hvad kan man gøre? Du, sidder og skriver ned. Sådan der. 100 meter løb is now off the market and has sold so many copies. Men ja, så i næste episode, så tror jeg, vi laver et nyt spil med fly, åbenbart. Og det skal nok blive spændende. Så ja, jeg håber, I nyder de her episoder, der kommer ud af det her. Jeg ved ikke rigtig, hvor mange jeg laver, om jeg bare bliver ved med at spille, indtil jeg går konkurs. Det kommer nok lidt an på, hvordan sådan stemning omkring det er. Men ellers så ja. Skriv, hvis I godt kan lide det, og like videoen, og husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det. I må også gerne dislike videoen, hvis I virkelig synes, det er noget lort. Så ved jeg sådan ligesom, hvad folk synes. Det er meget godt med noget positiv feedback og positiv kritik. Men ja, tusind tak for at se med. Christian, signing off. Peace out. Nå, oh, ja. Yeah.